Forfatteren Harlan Ellison har givet os alle sammen et godt råd. People on the outside think there's something magical about writing, that you go up in the attic at midnight and cast the bones and come down in the morning with a story. But it isn't like that. You sit in the back of the typewriter and you work, and that's all there is to it. Hej og velkommen til Skrivefidusen. Jeg hedder Nikolaj, og de ord jeg startede med at citere, de kommer fra Harlan Ellison, som har skrevet science fiction og spekulativ fiktion i det hele taget siden 1950'erne. Og han har altså i den tid nået at producere mere end 1700 noveller. Det kræver naturligvis et stort talent, og det kræver en hel masse fantasi. Men lige så meget som det, så kræver det en rigtig god arbejdsmentalitet, og det er man nødt til at have som forfatter. Forklaringen på, at han kan skrive så meget og producere så meget, er simpelthen ren og skær arbejdsdisciplin. Som forfatter arbejder man kun for sin egen skyld. Man skriver kun for sin egen skyld og for sin læsers skyld naturligvis også. Men stadig er det let at falde hen i den idé om kun at skrive, når man er inspireret, eller når man lige føler, at man har lyst til det. Men det går altså ikke, hvis man gerne vil være en produktiv forfatter og en, som får færdiggjort tingene. Det er jeg også blevet mindet om i den her november, hvor jeg har skrevet en hel roman, som led i NaNoWriMo, National Novel Writing Month. Det er ikke altid, man føler sig lige motiveret til at skrive. Det er ikke altid, man er lige inspireret. Men hvis man er i gang med et projekt, som man gerne vil gøre færdig, jamen så nytter det ikke noget at sige, jeg føler mig ikke rigtig inspireret og motiveret, jeg har ikke lyst, jeg skal lave noget andet. Det nytter ikke. For mig er det første ord altid det sværeste. Jeg indrømmer, at jeg kan også godt sidde foran den hvide skærm og tænke, hvad skal jeg skrive, osv. osv. Men når man har skrevet det første ord, så bliver det næste ord meget nemmere at skrive. Når man er færdig med den første sætning, jamen, så bliver den næste sætning endnu lettere at skrive. Og når du har skrevet det første afsnit, sådan er det i hvert fald i min erfaring, jamen, så har man slet ikke lyst til at stoppe. Så er man ligesom kommet i gang, så er man kommet over de indledende pukler og kvababelser, der er omkring at skrive, og om at komme i gang, og alle de bekymringer, man gør sig. Når man først har skrevet et afsnit eller en side, eller hvor meget man nu har brug for at komme i gang, så bliver det alt sammen meget lettere. Så flyder skriften, og så flyder produktiviteten. Og selvom det her det bliver et kort afsnit, så skal I ikke snydes for en skrivefidus, selvom det er let snyd, for I har faktisk allerede fået den. Så jeg vil slutte af med at citere Harlan Ellison. You sit in back of the typewriter and you work, and that's all there is to it. God skrivning.